Frederiksberg svømmehal blev bygget i 34, og på det tidspunkt var det jo en badeanstalt, og vi var et arbejderkvarter lige omkring svømmehalskvarteret. Så det blev brugt til både at svømme bassinet, som er derfra, og på det tidspunkt var et langt samlet bassin. Og så se, at folk jo ikke havde bad i deres lejligheder, så man havde jo afvaskning her, og et stort og gammelt hus med masser af traditioner. Vi fik også et par år efter, men i forbindelse med opførelsen af, der donerede Ny Carlsbergfonden de mosaikker, vi har, som er de fire her, som er Wilhelm Lundstrøms mosaikker, og de verdenskendte. Det er noget af det eneste vægkunst, eller mosaikkunst, som Wilhelm Lundstrøm har lavet, og vi har været med i flere kunstbøger i forbindelse med det. Frederiksbergsbøgerne renoveres af to årsager. Det ene det er, at vi trænger. Og det andet er, at der er kommet nogle nye myndighedskrav til, hvad svømmebadsanlæg skal kunne, og til vandkvaliteten. Vi har altid haft god vandkvalitet i Frederiksberg svømmehal, men kravene er øget, og det er sådan set godt for alle. Men det betyder, at vores tekniske anlæg, som er en stor del af at drive en svømmehal, skal opgraderes. Og vi lukker ned den 29. maj 2020, altså til næste år, og forventer en lukkeperiode på 11 måneder, hvor det primært er de tekniske anlæg, men vi har også nogle betoneroderinger, altså nogle, hvor betonen simpelthen er slidt op, eller hvad man kan sige, at det er aggressivt, der er et meget aggressivt miljø i en svømmehal i forhold til klordampe, men også i særdeleshed fra salte, og det er helt normalt, at man sådan cirka hver 40-20 år renoverer en svømmehal. Frederiksberg svømmehal blev sidst renoveret i 72, altså som sådan en større omgang, og det er egentlig det, man følger op på. Og den sidste ting, som vi skal renovere, det er vores ventilation. Det er ikke en større renovering i forhold til det der med, at man kommer ind som borger eller som bruger og ser, at der er en ny svømmehal her. Det er til langt strækker pengene slet ikke. Det er den nødvendige renovering, som vi har foretaget nu her, og som jo er en bekostelig affære. I oktober måned, der skulle vi have en masse tiltag i svømmehallen her, ikke mindst her i Kurbadet, for at opfylde nogle kriterier til en myndighedsgodkendelse. Vi har fået en betinget myndighedsgodkendelse, som løber frem til, at vi lukker svømmehallen og skal renovere den. Og i den sammenhæng, så var en af de udfordringer, vi havde, at vi kun måtte have 8 personer gennem vores saltbassin, og det er tidligere en lukrativ del af vores kurbadsoplevelse. Og for at give vores gæster en anden oplevelse, vi tog det ud af kurbadet så, som et separat tilbud. Men så for at kompensere for det, så fik vi lavet det her fordybelsesrum, og hvor jeg synes, at plantevæggen her er rigtig dejligt, og det giver et sådan meditativt rum at være i, eller et opholdssted. Vi har også fået biopejs, og der er myntevand her, og en dejlig varm temperatur herinde. Jeg kalder fordybelsesrum, fordi det er et sted, hvor man sådan ligesom kan trække sig væk fra hverdagens stress og jag. Og ude i saltbassinet, som sagt, har vi så lavet et separat tilbud om floating, som også støtter op omkring det meditative, hvor man er maks 4 personer i et slot på 25 minutter. Og så hvor vi laver en guide til, hvordan man meditativt slapper af. Og som også støtter op om det der med at steppe ud af stress og jag. Vi tror rigtig meget på, at det er... Vi kan se, at det er noget, der bliver efterspurgt i hvert fald, men at det er noget, der sådan er i sammenklang med, hvad den bygning her altid har stået for. Altså et sundt sjæl i et sundt legeme. I december måned, der var vi så uheldige, at vores jacuzzi fik en lidt hårdhændet behandling, og vi måtte sætte den ud af drift. Og det var et rigtig, rigtig uheldigt tidspunkt, fordi at december er en af vores mest besøgte måneder. Og det at få en ny jacuzzi, det er, altså det specielt laves. Det er ikke sådan, at man lige går ned og bestiller i sin lokale isenkrammer. Vi var heldige, at forvaltningen hjalp os med den økonomiske bed, der selvfølgelig også er i at købe en ny en. Og den har vi så fået etableret nu her, og vi synes, den er rigtig flot. Der er ikke så mange, der har nået at se den endnu, men
den indgår jeg som en del af oplevelsen her i Kurbadet. Og vi kører sommertider nu her, men det betyder også, at vi reducerer vores pris til at være 135 kroner for en tur i Kurbadet, som omfatter det her. Og også dampbad og saltsauna og vores saunagus og massagestole, og så som vi så derinde på dybelsesrummet. Det her, det er så vores floating bassin, og det er et separat tilbud. Det vil sige, man får det ikke med, når man køber kurbadsbilletten, man skal tilkøbe det. Og de gode egenskaber ved floating er, at det er salt, det er også den mineralske sammensætning i vores vand, er det samme som der er i det Røde Hav. Så det er også enormt godt for huden. Og så for at følge det meditative spor, som vi også har inde i fordybelsesrummet, så er man, altså tilbyder vi, at der max er 4 i bassinet. Og temperaturen og saltet i bassinet gør, at det faktisk føles, som om man er vægtløs. Man kan ikke rigtig kende forskel på, om man er over vandet eller under vandet. Har den der opdriftskraft, der er ved det salte vand, og så sådan en varme luft, som simpelthen gør, at man sådan føler, at man flyder. Vi har også en guide herover, som er på. Og nu kommer der et hold ind også, som skal deltage i floating. Renoveringen kommer til at koste omkring 70 millioner. Og det synes jeg er mange penge, men når det er sådan, at man laver noget på svømmebads tekniske anlæg, så er det bare sindssygt dyrt. Og det er det jo, fordi at vi skal opfylde en masse myndighedskrav, der gør det trygt og sikkert for vores brugere at benytte vores anlæg. Jeg tror, at hvis det sådan, at det stod til svømmehallen eller til mig, skulle til at sige, så kunne vi godt bruge mange, mange, mange flere penge hernede. Men det er altså, tager den nødvendige renovering i forhold til at opfylde de myndighedskrav, der er på området. Det er kommunen, der betaler renoveringen, og vi har tidligt i forløbet været ude at afdække, om vi kunne få noget fondstilskud til det. Men da det sådan vedrører nødvendige forhold, så er det typisk ikke det, man får fondsmidler til. Det er, hvis man udbygger eller laver noget nyt. Og renoveringen går som sagt på betonen, den går på vores ventilationsanlæg og selvfølgelig på de tekniske anlæg i vores kælder. Og det er, altså det er en stor opgave for vores politikere i sidste ende at tage stilling til så mange penge. Men det er altid meget, meget dyrt at renovere svømmehaller. De største forbedringer, det bliver vores tekniske anlæg, som vil løfte vandkvaliteten op til sådan en spitzenklasse. Men de mest synlige forbedringer for vores brugere, det bliver her i Storhal, hvor vandspejlet bliver løftet op til at flugte med gangarealerne, og så får vi en ny flisebelægning på.